slår sig op på at være endnu tættere på den politiske proces. Det er vi da også. Det er vi da også. Ja, men alle de der gruppemøder i filmer, der er jo ikke en eneste af dem, der er rigtig gruppemøde. Så du siger hver gang, at man stiller op og lader sig filme, så er man ikke ærlig, eller? Nej, det siger jeg bestemt ikke. Nu skal det ikke dig, der interviewer mig, kan jeg omvendt. Det siger jeg bestemt ikke. Jeg siger jo, at vi laver sådan et koncept, der hedder Bag Borgen. Ideen er, at man er rigtig tæt på, men bag borgen er det jo kontrolleret. Altså, jeg har været med i et af dem på et tidspunkt, så ville de gerne have nogle billeder af et gruppemøde. Det kan jeg også sagtens få. Der er jo ikke nogen, der kan komme ind til folketingspolitikernes gruppemøder. Det findes ikke. Altså, så det man gør, det er, at man jo starter gruppemødet, og så starter man en eller anden indledning. Så det jeg har siddet, så sad jeg indledt til min folketingsgruppe, og sagde kun det, som jeg vidste blev filmet. Og så forlader bag borgen så igen. Altså, er det ikke også lidt sådan at bilde folk ind, at de er meget tæt på, uden at de er det? Nej, det synes jeg ikke. Jeg synes, det program kommer tættere på, end man har været før. Så 2 sekunder om, hvorfor vi laver Bag Borgen. Altså, vi havde et spin-program, hvor journalister og redaktører sad og snakkede om politik sammen med en anden journalist. Og sådan har meget den politiske dækning været mange år. Altså, al dækning af politik blev gjort til en fortolkning af motiver. Og det bliver et spørgsmål om proces mere end så meget andet. Det vi har ønsket er i virkeligheden at tage politik alvorligt og fortælle danskerne, altså få danskerne til at interessere sig mere for politik, som jeg ikke sige til dig, men som jo er sindssygt spændende. Men også nogle gange meget verdensfjernt, fordi hvad er det en eller anden med et slips, der står og udtaler sig et eller andet. Og så nogle bankøkonomer bagefter, ikke? Og det bliver man ikke nødvendigvis altid så meget klogere af. Så det vi har ønsket er at gøre 2 ting. Dels at komme tættere på ved at få lov til at følge nogle processer, som man ellers ikke kan. Altså vi kommer ind og følger finanslovsforhandlingerne. Vi følger Torben Møre op til skattereformen. Vi forsøger... Torben Møre, ikke Torben Møre. Det er faren. Torben Møre. Vi forsøger at få lov til at komme ind og følge en del af den proces. Så kan man se, så sidder Enhedslisten der, så sidder de og snakker. Selvfølgelig får vi ikke lov til at filme alt, men vi får lov til at filme meget mere, end ellers får lov til. Vi er inde og se, når Venstre forsøger at finde ud af, hvordan skal de agere på det. Så man kommer tættere på, hvad er politik, hvordan arbejder politikere. Og det synes vi, at det er der meget fornuftigt. Det er den ene side, og den anden side er at få en forklaring fra en, som vi har ansat til at være vores ekspert på politik, nemlig Asger Rostrup. Som jeg ved sgu ikke engang, hvad han stemmer, jeg er også ligeglad. Jeg tror ikke, der er nogen politikere, der ved, om han er det ene eller det andet. Og meningen med det er jo, at han er sådan ansigtet på vores upartiskhed og gerne entusiast over for politik, og han skal vide noget om det. Og han forklarer sig ved hjælp af askometer og alt muligt andet, hvordan finansloven er bygget op, og så kan man jo på nettet gøre det samme. Det er det, der er ideen, at gøre folk mere interesserede i politik, og ikke bare lægge det på en nichekanal, men lægge det i primetime. Men kan du ikke sige, at der er en fare for, at det bliver sådan lidt reality-politik? Altså, fordi meget af det er jo sådan halvopstillet, altså... Jamen. Jeg har jo både oplevet at træhøjt på journalisters kommando, og fået at vide, at jeg skulle se naturlig ud. Altså, hvordan er det? Jeg har fået at vide, at jeg er god til at lave dækbilleder, men så har man det til det. Så har man i hvert fald lidt talent. Ja. Altså, det kan ikke blive sådan lidt reality-politik. Altså, det er lidt opstillet. Jo, men så, der er jo også en videnskab, som siger, at lige så snart man begynder at måle på en proces, om det så er i celler eller andet, lige bare det, at man måler på den, så ændrer processen sig, så det kan man ikke. Sådan er det selvfølgelig også. Altså, du og jeg, vi står her og har en naturlig samtale om politik, men det er jo ikke helt naturligt. Jeg siger ikke nødvendigvis alt, hvad jeg personligt mener, og du siger, fordi vi ved godt, der sidder masser og hører på. Sådan er det jo, når man interagerer, man sætter en ramme for det. Men den her ramme, den er forhåbentlig bedre end så meget andet, fordi at vi har længere tid til at snakke, og vi har en intention om begge to at blive klogere, og så det er sådan set meget godt, men vi skal jo ikke sige, at det er sådan fuldstændig ufiltreret, for selvfølgelig tænker du dig om, inden du stiller spørgsmål, og jeg tænker mig forhåbentlig om, inden jeg svarer. På samme måde, når man dækker politik, det er jo altid man konstruerer en situation. Altså, det er jo også en mærkelig situation, ikke? Og så stå og interviewe sådan her, at det er jo ikke naturligt, vel? Og jeg bestemmer sådan her, altså. Og derfor, hver gang at
hver gang, at vi spørger nogen om noget, så er det os, der bestemmer. Vi bestemmer også bagefter, hvad vi tager med, når vi sender det. Så selvfølgelig, det er jo en redigeret virkelighed. Og derfor er det heller ikke ligegyldigt, hvem det er, man som borger bruger som filter. Altså, om man bruger arbejderen og får hele sit verdensbillede fra arbejderen, eller man får det fra, man kun læser Ekstrabladet. Altså, hvad er det for et verdensbillede, man så får? Eller ser og hører, eller man kun ser Diva af junglen, og så synes, at nu ved man noget om verden og menneskeheden. Det er jo rigtig vigtigt, hvem det er, man overlader det til.